Det dræbende princip og dermed dyrerigets kulmination som overtrædelse af livsloven kan således kun finde sted på det tidspunkt, da det dyriske væsen har fået den menneskelige organisme og de hermed forbundne begyndende menneskelige evner og anlæg. Disse evner og anlæg eller denne menneskelige begavelse skulle altså til, for at det dræbende princip kunne komme til at kulminere. Men denne kulmination kunne aldrig komme til at forandre væsenets mentalitet fra dyr til menneske, hvis ikke den var henlagt til en livsepoke eller et tilværelsesplan, hvor den ikke var en livsbetingelse. I modsat fald ville den aldrig blive andet end en absolut meningsløs, overdimensioneret opfyldelse af livsloven i dyreriget. Men i det den finder sted i en zone, hvor det er påvisligt som kendsgerning, at denne dræbende tilværelsesform ikke er en livsbetingelse, og dens manifestation derfor i samme zone er en overtrædelse af livsloven og årsag til, at denne zones normale livstilstand og højeste lykke ikke kan opnås, kan den umuligt undgå at blive bekæmpet i samme grad, som menneskene opdager dette. Og det er denne bekæmpelse, der hidtil i verden har formet sig som humane religioner, og hvis højeste læresætninger eller dogmer udtrykker dette, at tilgive og elske sine fjender som den absolut sande væremåde. Og det er denne væremådes logiske eller videnskabelige begrundelse i form af åndsvidenskab, Kristus har bebudet som talsmanden den hellige ånd. Og det er denne videnskab eller guddommelige ånd, der vil blive den nye verdens genløsning midt i det 20. århundredes dommedagsepokes bombe og dødsrædsler. Denne hellige ånd er altså ikke en videnskab om, hvordan man bedst kan mangfoldiggøre og befordre dyrerigets dræbende princip og derved gøre sig til herre over sin næstes liv og ejendom. Den er derimod en videnskab eller logisk tankemanifestation i form af de kosmiske analyser, vi her ved guddommelig vilje, intellektualitet og kærlighed har åbenbaret. Det er på denne guddommelige viden eller hellige ånd, som disse analyser udtrykker, at Jesu bjergprædiken og øvrige verdensfrelsende kærlighedsmanifestationer var baseret. Og udelukkende kun på denne guddommelige basis vil verden komme til at opleve den virkelige varige fred, som menneskene nu tror kunne skabe med det massemyrderi, de med deres atom- og brintvåben er i stand til at manifestere. Vi er nu kommet så langt i vores gennemgang af livets analyser, at vi kan se som kendsgerning, at menneskehedens vej til det virkelige, fuldkommende menneskeriges ordinære lykke og velvære absolut kun direkte kan skabes igennem menneskets bekæmpelse af sine dyriske anlæg, vaner eller selviske tilbøjeligheder. Det er rigtigt, at disse er medfødte anlæg, og derfor mere eller mindre dirigerer viljen, i stedet for at denne skulle beherske og dirigere disse anlæg. Den menneskelige mentalitet må derfor ændres til en så human tilstand, at mennesket bliver disse anlægs herre og ikke disses slave. Der hvor mennesket ikke behersker disse dyriske anlæg, kommer det absolut uundgåeligt til at leve i krig, lidelser og alt andet heraf følgende mentalt mørke. Der hvor mennesket ikke bekæmper disse sine anlæg, skaber det altså betingelserne for en i forhold hertil kommende mørk og lidelsesfuld skæbne. Og denne mørke skæbne vil efterhånden udvikle, hvilket vil sige afvikle, væsenet af dets indvikling i de dyriske anlæg. Selvom de dyriske anlæg i det jordiske menneske på mange områder endnu ikke er under viljens magt, og væsenet ikke af hjertet kan føle kærlighed til næsten, så betyder det alligevel et stort plus for det teoretisk at kende de kosmiske loves virkninger og i kraft af denne kundskab at bekæmpe sine uheldige anlæg så meget som muligt. Det kan da, så langt denne bekæmpelse rækker, undgå mørk skæbne. Og det er netop i kraft heraf, at nærværende kosmiske analyser manifesteres, så de kan udgøre en teoretisk hjælp for den, der selv begynder at tage hånd i hanke med sin egen udvikling, og selv vil hjælpe naturen eller livet, og dermed guddommen med sin egen afvikling af dyrerigets fangenskab. Væsenet kan således ved hjælp af de kosmiske analyser påbegynde sin egen indvikling i menneskerigets væremåde, og dermed i livets højeste fuldkommenhed, kulminerende i visdom, kærlighed, skønhed og glæde. Igennem de kosmiske analyser har vi her set, at det uværdige menneske er et væsen, der er under forvandling fra dyr til menneske. Det fremtræder derfor delvis med dyriske anlæg, som dirigerer dets vilje, der hvor det ikke viljemæssigt kan magte at holde disse i skak, og det fremtræder delvis med en menneskelig anlæg, der dirigerer dets vilje, der hvor disse er blevet stærkere end de dyriske anlæg. Der hvor det ikke kan magte sine dyriske anlæg og holde disse i ave,
er disse anlæg altså stærkere end væsenet. De udgør da, principmæssigt set, en sten så stor, at væsenet ikke kan løfte den. Vi har set, at det er dette princip, der er årsag til hele dommedagens epoke med dens krig og lidelser, dens mørke skæbner eller alt det, der kommer ind under begrebet det onde. Dette onde skyldes altså stene, som menneskene ikke kan løfte. Hvad er så mere logisk end dette at være forstående og retmæssigt indstillet herpå? Ses det ikke netop her, hvor tåbeligt, hvor naivt og primitivt menneskene bærer sig ad, når de påbyder straf og henrettelse af mennesker, fordi der er visse mentale stene, de pågældende væsener ikke har kunnet løfte? Menneskene tror om deres medmennesker, at de kan løfte de eller de mentale stene, og forfølger dem med vrede og bitterhed, hvis de netop ikke kan løfte de pågældende stene. Hele dommedagens princip, menneskenes mørke skæbne, er således udelukkende baseret på den overtro eller fejlagtige opfattelse, som det ufærdige menneske nærer over for sin næste, nemlig den, at han eller hun er skyld i dets eventuelle mørke skæbne. Ja, endog under tiden, når denne udviser kropslige lidelser og sygdomme. Det forstår slet ikke, at det udelukkende selv er sin skæbnes absolute første årsag, og derfor er sin skæbnes eneste ophav. Det er denne overtro eller opfattelse af sin næste, der er den dybeste årsag til krigen mand og mand imellem, eller alles krig imod alle. Det ufærdige menneske venter sig som oftest, at den eller den næste skal være sådan eller sådan i hans favør. Når det så viser sig, at han netop ikke er sådan eller sådan, bliver det bitter eller vred på ham, og afføder dermed i større eller mindre grad krigens princip og manifestation. Krigen virker ødelæggende og nedbrydende på tankegangen, der udgør livskraften både for sjæl og legeme. Krigen eller ufreden mand og mand imellem, såvel som nationer, folk og raser imellem, kan således ikke finde sted uden at være en stor nedbrydelse af livsmodet. Der hvor den raser eller folder sig ud, skaber den ikke blot lidelser, død og undergang, men også sorger, melankoli, livslede og selvmord. Livskraften bag alle levende væseners livsoplevelse og manifestation har sæde i og udvikles igennem væsenets tankekraft. Tankekraften er igen det samme som den elektriske magnetiske kraft, ved hvis hjælp jeget forsyner alle sine fysiske organer med livskraft og velvære. Tankekraften skal være til glæde og skabe lyst til livet. Der hvor den bliver nedbrudt på grund af vrede, had, mørk skæbne eller forfølgelse fra andre væseners side, der bliver livskraften til legemet og sjælen nedbrudt. Atom- og elektronvirksomheden svækkes i væsenets bevidsthed, og organismen stagnerer, bliver modtagelig for sygdomme og hærget af alskens legemlige og mentale besværligheder, der kan komme til at betyde for tidlig død og i værste tilfælde flere liv i åndssvaghed. Tankekraften er således livskraften bag hele universets struktur, såvel i mikrokosmos som i makrokosmos og mellemkosmos. Men for menneskene er det naturligvis deres tankekraft, der udgør fundamentet for deres mellemkosmiske tilværelse. At få denne tankekraft fuldkommen, betyder altså fuldkommen livskraft for menneskene. At få denne tankekraft fri af al egoisme eller af den overtro, at ethvert menneske er sig selv nærmest, og i stedet for få indført den urokkelige sandhed, at enhver er sin næste nærmest, vil betyde den totale mentale sundhed og dermed krigens, fængslernes, sygdommenes og hospitalernes afskaffelse. Men hvordan får menneskene deres tankekraft fuldkommen? Ja, er al depression, nedtrykthed og sorg ikke i væsentlig grad grundet på manglende kærlighed, manglende forståelse af næstens væremåde, hvad enten den er ond eller god? Vejen til freden, sundheden og menneskelig lykke kan altså udelukkende kun blive til virkelighed ved, at menneskene gensidigt netop søger at holde hinanden fri af nedtrykthed, sorg og bekymring, frygt og lidelser. Der er absolut ingen anden vej til den virkelige fred eller det sande menneskeriges lykke og glæde end bekæmpelsen af vrede, had og bitterhed, misundelse og skindsyge, enhver form for martyrfornemmelse i sin egen mentalitet, ligesom man aldrig må glemme, at man selv er sin skæbnes absolut første årsag, og at vor næste således aldrig i nogen situation kan være den retmæssige skyldige i vor passage i mørket. Uden denne indstilling til sin næste kommer der aldrig fred på jorden.
Man skal ikke tro, at denne virkelige varige fred kan fremkomme og opretholdes i kraft af atomvåben eller andre apparaturer eller maskiner for mangfoldiggørelse af menneskenes overtrædelse af det femte bud. Det drejer sig altså om at forstå, at intet væsen kan være anderledes, end det netop er i dag. Det vil få evner og anlæg i fremtiden, som det ikke har i dag, og kan da i kraft af disse til den tid være anderledes, end det er i nutiden, ligesom det i dag er anderledes, end det har været i fortiden, grundet på evner og anlæg, det har fået siden da. At forlange, at et menneske i dag skal udfolde en kærlighed eller væremåde, det først i fremtiden får evne til at kunne udfolde, er jo i princip det samme som at forlange, at det skal løfte en sten, som det ikke har kræfter til at løfte. Man må her absolut holde sig for øje, at det langt fra er givet, at andre kan løfte de samme stene, som vi selv kan løfte mentalt set. At kritisere og forfølge dem af den grund er det samme som at nedbryde eller formørke vores egen kommende skæbne. Vi må hver dag ransage os selv og finde ud af, hvordan vi, i stedet for med vores uvidenhed og naivitet at slukke lys i vores medvæseners tankegang og væremåde, kan være en lysende og varmende fakkel eller sol i deres tilværelse. Kun således kan vi blive i Guds billede efter hans lignelse. Selvom vi må være forstående og tilgivende over for eventuelle udslag af de dyriske anlæg i vores næstes mentalitet og væremåde, betyder dette naturligvis ikke, at man ikke må beskytte sig imod disse udslag. Man må selvfølgelig lige så godt beskytte sig imod disse udslag, når de udfoldes af mennesker, som når de udfoldes af dyrene. Men denne beskyttelse må blot ikke ske i hissighed eller vrede, men i den fulde forståelse af situationens virkelige årsag, nemlig den, at intet væsen kan handle anderledes, end det i det givende øjeblik er udviklet til at kunne. Vrede, hævn eller straf over, at det netop handler således, ses her tydeligt som overtrædelse af livsloven, hvis virkninger i tilsvarende grad vil forlænge den pågældende lovovertrædes tilknytning til mørkskæbne. Hele menneskehedens livsindstilling må her absolut drejes om til bjergprædikens væremåde. Uden den kommer der ingen til faderen, hvilket vil sige, uden denne bevidsthedsændring er der ingen vej ud af det mentale fangenskab, som menneskets indvikling i dyrerigets traditioner, vaner og anlæg udgør. Men denne fornævnte drejning af menneskehedens mentalitet ligger udelukkende i faderens eller guddommens egen magt. Den befordres urokkeligt gennem det evige kontrastprincip, der automatisk bringes til de levende væseners oplevelse igennem det lige så evige kredsløbsprincip i form af indvikling og udvikling. Igennem disse to foretagelser befordres de forskellige kontrastmæssige manifestationer, såsom lys og mørke, kulde og hede, sommer og vinter, dag og nat, sæd og høst, krig og fred, barndom og manddom, ungdom og alderdom, moral og umoral, det onde og det gode osv. Igennem alle de tidligere analyser her i livets bog har vi set, hvorledes den guddommelige universstruktur, Ragnarok og Paradis, befordrer og vedligeholder de levende væseners evige livsoplevelsesevne. Vi har navnlig set, hvorledes denne guddommelige velsignelse af de levende væsener fører dem igennem det fysiske tilværelsesplan og frem imod et højere tilværelsesplan, vi kender under det gamle begreb, den åndelige verden. Vi kender allerede denne åndelige verdens særlige afsnit, og hvilke grundenergier, der gør sig gældende i disse afsnit. Men vi har ikke i tilstrækkelig grad endnu gjort os dagliglivet i disse overfysiske verdener helt klart. Vi vil derfor nu gå over til at orientere os lidt i disse livets højeste sfære eller verdener.